Ja, der har vi en røgalarm, og sådan en skal der være i alle boliger. Så har du ikke sådan en, så er det mere at få fat i en eller ønske dig en julegave. Røgalarmer, de skal testes en gang om året, og der er sådan en testknap, man kan trykke på. Normalt hænger de op i loftet, så det er noget med at kravle op på en stige og trykke på testknappen. Men jeg trykker på den her, og så skal den give en høj lyd fra sig. Og hvis den ikke gør det, så virker den ikke. Og hvis den gør det, så virker den stadigvæk. Så nu prøver jeg. Den virker. Så den ene her, den skal testes en gang om året, som sagt. Og det er en god idé at gøre det til en vane at teste 1. december. December måned er den måned, hvor der hyppigt sker småbrænde i huset. Og det er på grund af grænden og levende lys og sådan noget. Så testen den 1. december, sammen med alle de andre ting, du skal lave, men gør det til en vane.